vi klar til at synge lidt med, eller hvad? Har I varmet stemmerne op, og har I fået rigeligt med væske? Man kan næsten ikke rigtig bede nogen om at danse i dag, kan jeg godt se. Der er ikke... Så er det på bordene i hvert fald. Faktisk så er det jo lidt ærgerligt, at Allan spiller trommer. Fordi han er en af Danmarks bedste jødeharpespillere. Han er uddannet ved Dr. Kleins Jødeharpe Institut i Schleswig-Holstein. Two of the fingers, Nelson!
helt ind til højre. Ja, det skal ikke være nogen hemmelighed. Jeg var herovre og se musikken dag. Så var der et eller andet band med dygdyr, et eller andet roadkill, tror jeg det hed. Jeg tænkte, hold da kæft, det lyder af helveste det der. Men hold kæft, der var sgu da meget god guitarist alligevel. Skulle man ikke tage at udlægge det bane og spørge, om man var med her? Og det ville jeg sgu gerne. Daniel Mini Høndal! Selv i midten, jeg kan sgu ikke rigtig så godt lige at præsentere mig selv. Ja, det kan jeg så gøre. Men grunden til, at jeg er med, det er, jeg også, at jeg er en af Europas bedste dansere. Det er simpelthen kun derfor. Skal I se, hvad jeg er? Thomas! Nej, du har sgu ikke danset, Kuba. Fanden var det så, jeg var god til. Ej, det ved jeg sgu ikke så. Mine damer og herrer, ballonpusler på vejen. Manden, der kan gå under på noget rette vægge. Let's go.